Vil du file dine negle på en professionel måde? Så skal du prøve Heroms glasneglefil. Fil dine negle med neglefilen af glas hver uge. En negl består af tre negleplader. Når disse files på en forkert måde, åbnes de tre negleplader, hvorefter neglen kan flosse. Anbring filen på neglens kant i en vinkel på 45 grader. Glasneglefilen afslutter neglen pænt og giver den en naturlig glat form. Herved flosser neglene mindre hurtigt. Bevæg filen fra neglens yderkant hen til midten for at give neglen en pæn afslutning. Undlad at lave savende bevægelser. Denne neglefil kan ikke slides op, fordi dens profil er sandstrålet. Glasneglefilen er nem at rengøre og er derfor hygiejnisk i brug og velegnet til alle negletyper. Rens filen med Direct Disinfect Spray eller put den i opvaskemaskinen, så er filen hurtigt ren igen. Glasneglefilen fås også i en rejsestørrelse med praktisk etui. Denne kan tages med i håndbagagen på flyrejser. Herom, skønhed ligger i dine hænder.